Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. Fuck! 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 Nå, det var sgu godt, jeg havde smarttoppen på. Så skærer jeg mig heller ikke i læberne. Do it, makes us harder, better, faster, stronger. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger. More than ever, hour after hour, work is never over. Hvad fanden skal jeg gøre? Jeg er fandme bange på at skære mig. Hvad så? Jeg er så syg gangster. Har du ventet længe, eller hvad? Ja, jeg er toppen med gået, jeg er bange for at skære mig. Hvordan her, mand? Men er det en smart top? En af de smarte? Det er en smart top, mand. Og til folk på farten, og så skærer du begge i læben. Fuck, så sygt. Det bliver indholdet heller ikke forladt. Se. Det var jo sådan han. Der skulle jeg have haft en smart top. Ja, det var fandme han. Det må jeg fejre med noget champagne. Sådan, det kan den også bruges til.